Anette. Hej Christina. Du står med vores model i anledning af corona. Ja, det er Louise. Ja, det er fordi, Louise. Vi kan ikke få nogen unge mennesker ind lige nu. Nej, det kan vi ikke. Louise er lidt høj i det. Ja, så det også til det ene, en smule barmfærd. Ja, så det skal du selvfølgelig være opmærksom på, hvis du sidder derhjemme og ser den her video. Ja. Men vi vil jo gerne vise kjolerne i virkeligheden, og derfor så laver vi altså video med Louise. Og lige så snart vi kan få rigtige piger i kjolerne, så gør vi det. Så gør vi det, ja. Louise står og har mynte på. Hun har myntekjolen på, ja. En af vores bestseller blonde kjoler. Ja, yeah. Hun er så smuk. Og den er nemlig fin, fordi den er god til både de meget slanke, men også dem, der har lidt mere på side på benene. Ja, også har lidt højde på og sådan noget. Ja. Ja. Og en fin længde har kjolen. Hun har en dejlig længde lige til knæet. Ja, lidt under, fordi Louise er høj, ikke? Ja, Louise er høj, ja. Så, hvad har vi af lag? Jamen, kan vi ikke lige snakke om lagene bagefter? Fordi vi vil lige fortælle, at vi har jo sat et bælte på. Ja. Det hører ikke med til kjolen. Ja. Det er bare sådan et ekstra sas. Og jeg står her bagpå og holder, fordi vi synes, det skal sidde der, bæltet. Ja. Men Louise, hun er meget tynd. Ja. Så når jeg slipper det, så falder det derned. Ja, og man kan jo justere det måske ikke, ja. myntekjolen er i to lag. I blonde. Ja. I vil se de fine roser i blonden her. Ja. Ja. Og så har den et lidt kraftigt viskoseunderlag. Ja, med godt stretchy. Med godt stretchy, ja. Så har hun et trekvart ærme. Ja. Ja. Og hjerte. Og hjerteudskæring, ja. Ja, så hun rundt i halsen. Og hvis vi vender Louise om, så går hun ned i et ving hernede i her myntekjolen. På ryggen? Ja. Ja. Og det er altså Louise, der er lidt på ryggen. Ja. Utrolig sød model og klær rigtig mange. Og dejlig at have på samtidig. Det er ikke sådan en, der strammer eller krasser. Eller... Vi hører tit, at den er bare så lækker blød. Og at det er sådan en, man kan holde ud at have på hele dagen. Ja, den er så fin. Jeg zoomer lige lidt ind igen, så du får lov at se den flotte blonde. Og den er også taknemmelig på den måde, at der skal ikke så meget til, så den skal ikke stryges i flere timer. Nej, og det skal den ikke. Den er meget taknemmelig. Den er meget taknemmelig. Den er så fin. Ja, det var det. Vi ses hos lidt, Marie. Hej, hej.